Et ægtepar i England har fremavlet en af verdens stærkeste chilier, og det er den her fyr, en Dorset Naga hedder den. Og velkommen til dig, Henning. Mange tak. Du har smagt den her. Det har jeg. Prøv lige at fortælle, hvordan det var. Det er ligesom at blive smidt ud fra en flyvemaskine uden faldskærm, samtidig med, at der er nogen, der borer hul i ens tunge med et trykluftbor. Alligevel er du parat til at gøre det igen, ikke også? Jo, jeg gør det jævnligt, fordi jeg er inden for chilibranchen, så derfor så er vi nødt til at udsætte os selv for sådan nogle ting, for ligesom at kunne også fortælle kunderne, hvordan det føles og smager. Hvorfor er en chili stærk? En chili er stærk, fordi en chili ikke vil spises af mennesker, eller spises af mennesker. Det vil heller ikke spises af pattedyr i det hele taget. Chiliens frø de bliver nedbrudt i pattedyrs tarmsystem, og derfor så den vil gerne spises af fugle, så derfor er fugle de immune over for chilistyrken. De kan slet ikke smage styrken overhovedet. Fugle spiser gerne chili, og så flyver de så rundt bagefter og spreder frøene. Hvor er det visligt indrettet. Sig mig, når vi nu står og siger, at den her det er sådan en af verdens stærkeste, hvordan måler man styrke i chilier? Man måler det i Scoville units, og Scoville det er en amerikansk forsker i starten af 1900-tallet, som lavede en skala. Ligesom Richter lavede en skala for jordskælv, så har Scoville lavet en skala for chilier. Og han delte den så op i, hvor meget man skulle opløse chilien, før man ikke længere kunne smage den. Og en tabascosauce, den er 3.500 Scoville units, og de der chilier, der ligger der, de kan være op til 1 million Scoville units, så det er 350 gange stærkere end tabascosauce. Hold da op. Der begynder vi ikke. Du har taget nogle forskellige chiliprodukter med, og vi skal smage på lidt af det. Men vi starter i den lidt mildere ende. Hvad har du taget til os? Det første, jeg har taget med, det er noget chokolade med chili, og det er fordi, at indianerne, da Christopher Columbus kom til Mellem- og Sydamerika og rendte rundt mellem alle indianerne og ledte efter krydderier, så fandt han så chilipeberen, som man så også kalder den. Og den brugte indianerne sammen med kakao, som også er en ting fra Mellem- og Sydamerika. Det blandede de sammen og spiste med stort velbehag. Det var en delikatesse allerede dengang, før europæerne overhovedet kom til. Og det var så noget af det, han tog med hjem til Europa. Og, lige nu smager den bare chokolade, men jeg kan bare vente mig, ikke? Du kan bare vente, fordi så stille og roligt, så bliver sådan varmen udfoldet fra chilien, sådan så du først får den gode chokoladesmag, og så får du sådan en god varm fornemmelse bagefter. Ja, nu er den der. Ja, det... Den er stærk. Hvad har du ellers med? Ellers så har jeg taget en puré med fra en puré af jalapeno-chilien. Og jalapeno, det er den, vi kender fra det meksikanske og det mellemamerikanske. De små grønne, typisk syltede. Og jeg har så valgt at tage en puré med, fordi jeg synes, at en puré, der er ikke så meget eddike i, og der er mere chili i, og jeg synes, at den giver sådan det er et bedre repræsentant for den gode smag af chili. Og de er jo, når de er modne, er de røde, men de bliver typisk plukket grønne. Og så bagefter, så skal vi smage? Sylter man dem eller også. Ja, lad os smage på den her. Den er, hvor stærk er den? Hvor mange dB, eller hvad det nu var, det hed? Scoville units. Den er stadig mellem 5 og 10.000 Scoville units, så den er omkring en 2-3 gange stærkere end en tabasco-sauce. Den er god, hva'? Den er god, og man begynder godt at kunne mærke noget, sådan, det sådan, gør lidt i halsen, og så begynder man at sige, og man kan godt mærke, hvordan sådan, at varmen den breder sig. Den smager faktisk godt, den der. Den smager frisk, men den er godt nok stærk. Hej. Prøv at se, hvem jeg fandt, der kigger og luskede rundt udenfor. Hej, Sidney. Kom her indenfor. Stil dig her. Yes. Velkommen, Sidney. Du er her, fordi jeg skal ligesom, jeg kan tale. Vi skal snakke lidt senere om noget med noget internet-image og sådan noget. Men når nu Mads har fundet dig, kunne du så ikke tænke dig at smage på verdens stærkeste chili? Kan faktisk ikke tåle chilier. Hvad? Svømmer mig helt op, det bliver helt presset. Mener du det? Ja, min hoved eksploderer. Men den der chokolade der, den kan jeg godt lide. Jamen, der er altså også chili i, siger jeg bare. Er det det? Ja, meget. Okay, det går ikke. Så. Okay, en af os skal smage på den her, Mads. Jeg ved ikke rigtig, hvem af os der skal, men en af os skal i hvert fald. Er det forsvarligt? Kan vi dø af det? Er det farligt? Man kan ikke dø af at spise chili. Altså i Thailand og Indien, så spiser de meget stærk mad hver dag, og der er meget få døde i gaderne efter frokost eller efter aftensmad. Man kan ikke dø af at spise chili. Det er ganske ufarligt. Det er ufarligt. Men det er stærkt. Lad os gøre det. Skal vi gøre det sammen? Ja, vi gør det sammen. Skål. Okay, skål. Du må gerne spille ud. Den er stærk. Jeg skal lige hente mælk. Hvad er det nu med mælk? Stærk, det er sådan, at det der er i chilien, det er en olie, der hedder capsaicin, og fordi det er en olie, så skal man have noget andet, der opløser olie, som skal fjerne det. Og der er vand er rigtig dårligt. Til gengæld mælk er godt, yoghurt er godt, sådan mælkefedt mælkeprodukter, man kan spise chokolade, banan. Det håber jeg ikke, I er skuffet. Prøv at der er ikke en, der hører. Jeg gør i hvert fald ikke. Jeg hørte faktisk nej, det er... Jeg er sindssygt, hvor det brænder, mand. Ej. Hvor er den sjov. Ja, du bliver nødt til at padle lidt nu, min anden. Jeg skal bare ikke Det brænder over i øjnene. Men
der går cirka et minut eller to, hvor det faktisk bliver værre og værre. Det er så det, vi har oplevet i øjeblikket. Og så er man på toppen et minut eller to, og så derefter, så klinger det stille og roligt af igen. Nu var I hurtige på mælken, så det kan godt være, at I slipper sådan lidt noget, trods alt. Men, tak, Henning. Ja. Du er velkommen en anden gang. Vi ses senere til Sydney. Ej, hvor det brænder. Bruce Springsteen, han fylder 60 år i dag, og vi får besøg af Lars Daneskov, Helle Thorning Schmidt, og så skal vi fejre bossen. Nu er der TV-avis. Er du sindssyg? Nej, hvor er det stærkt.